skal vi se lidt Villa Boysen, og vi skal se lidt Gumle Boysen og Villa Boysen. Fordi vi starter med dem, så skriv lige, hvad vi skal se først, fordi vi vælger lige. Er du sindssygt? Shit, det er vildt. Shit, det er vildt. Shit, tak for det. Shit, jeg kører ikke mere. Det er skud. Så tak. Ja. Det her er min Lamborghini, og den skal jeg være i de næste 24 timer. Og ja, som vi kan se nogle clips, så skal vi både spise herinde, McDonald's ind, selvfølgelig, og sove herinde i. Og hvis jeg går ud, så skal jeg give Karoline en stor krydstogt til 5 milliarder kroner. Så ja, så lad os se, om vi kan klare det i dag. Så lad os tilbage komme ind i bilen. Så er vi kommet ind i bilen. Og nu skal vi til at køre. Så jeg starter lige. Så kan vi køre på McD nu. Og så skal vi køre hurtigt. Shit altså. Jeg har ikke fået intet at spise. Jeg har fået intet at spise i dag faktisk. Overhovedet. Jeg mener det i girafskolen. Vi fik ikke mad, fordi... Er du sindssygt? Shit, det er vildt.